en lille video omkring nytårsaften, hvor vi skal lave 3 ting indtil videre. Første er, at vi skal lave noget konfetti-ting. Ja. Men nu skal vi til at vise jer, hvordan man laver konfetti. Så det, I skal bruge, det er noget papir, skævepapir og sådan noget. Og jeg har valgt at bruge det her farve. Det er festligt. Og så, ja, for det er festligt. Og så en saks selvfølgelig. Nu, hvor at vi er i gang, godt og grundigt i gang med at lave konfetti, så bliver det til sådan nogle små, søde, nogle søde farvede stykker papir. Vi har fået klippet vores konfetti, og vi har fået en dejlig pose her med det, og nu er vi bare klar til at gå ud og prøve det. Så er vi lige rykket. Ja. Vi sidder på mit værelse i stedet for. Ja, vi skal til at vise jer Vores nytårshat. Ja. Marie, vil du starte? Jeg har sådan en rød, hvad skal jeg lige for den her? Ja. Sådan en rød plastik, en glimmeragtig, eller ikke? Se, det er meget høj en, som er meget smuk. Det ligner hos Andersen. Og jeg har så fået sådan et lille net ting blomst. Det ligner hos Andersen.